Kom bare med. Hvad fuck laver du? Ass Jack! Okay, ikke en næste challenge. Når du kan komme over den der hæk, den hele vejen over. Ikke. Du skal prøve. Du skal prøve. Kan du godt? Egil. Åh, du kan godt. Tror ikke, du kan måske? Jeg går over den hækken. Den her er fucking stor. Ja, du skal bare kravle over. Det er de store udfordringer. Bare svøm. Nej, ikke derovre. Der er mennesker derovre. Kom nu. Kom nu, Egil. Du kan godt. Ja, skal vi være med. Vi tror på dig, Egil. Hun har en pik og en kus. Okay, så har jeg en anden challenge til det program. Ja, det har du. Ej. En anden challenge, kom. Og ekstra ordre. Nej, det er ikke sjovt. Sluk.